Hej og velkommen til Masterchef 2022. Ja, de vil lave pandekager. Den eneste pandekage, jeg kender, det er ham fra Rasmus Klump. Jeg har altid været i Tivoli. Der er ham der, Rasmus Klump, han hænger altid ud der. Er det ikke fordi, han spiser pandekager til morgenmad? Hvis I ikke ved, hvem Rasmus Klump er, så er I født i et forkert årti. Vi er født i 1900-tallet. Det er vi faktisk, ja. Ja, man kan godt høre, at vi er trætte, ikke? Hvad så allesammen, og velkommen til den her video her. I dag der står vi med nogle af gutterne! Vi skal også lave, hvad spiser gutterne i en hel dag. Der er sindssygt mange af jer, der har spurgt, jamen, Oskar Elias, hvad spiser I egentlig på sådan nogle gutterne-weekender her? Er det osterhaps? Eller er det rejost? Der er noget helt tredje pandekager. Så derfor så tænkte vi, at vi vil lave en, hvad vi gutter spiser på en hel dag til gutterne-weekend. Hvis I godt kunne tænke jer, Elias, han holdt sin f***ing kæft og lærte at snakke. Så subscribe hernede. Subscribe, Elias. Åh, vi får mange subs nu, mand. Hvis du godt vil tjekke flere videoer af den her slags på kanalen, og i hvert fald flere videoer med drengene, så husk lige hernede og tryk på den store røde knap og tryk abonner. Det er fuldstændig gratis. Like videoen, hvis du gerne vil have Benja til at lide og lægge sig heroppe. Okay. Jeg fandt den her, Mads. Hvis er det her? Hvis er det her? Hvad er det? Hvad er det? I morges. Hvorfor ligger den der, Mads? Den skal den ikke ligge! Den skal i skrald! Bum! Åh, shit, mand. Ja, okay. Det var morgenmad, vi kom fra. Okay, det vi lige har taget frem her, det er simpelthen faktisk det, vi altid plejer at få til morgenmad, når vi er til gutterne weekend. Det eneste nye er, at vi har bacon. Det plejer vi ikke at have. Vi laver simpelthen bacon og æg til alle gutterne. Og så skal vi altså bare have sådan nogle møllehjul, rundstykker og til det, der har vi lidt pålæg. Prøvechokolade, skinkepålæg, rødpøls og smør. Det er meget easy morgenmad, men det er det, vi spiser til morgenmad. Men i hvert fald, vi skal have morgenmad, så lad os gøre det. Nå, godmorgen boys. Spis løs. Hvorfor er du så overfladisk? Er det en karakter, du spiller, eller kamera på, Elias? Nej boys, man skal op for nogle knapper. Nå venner, vi kører en helt dyre rullepøls. Vi er masser af blevet rullet sammen. Ligesom vi gør efter stjerneboxing, ser han sådan her ud. Du skal også have æblejuice. Der er ingen, der tager appelsinjuice, fordi den bare er blevet smadret så meget, fordi man blander med vodka. Hvad er det for en smør, eller jeg kan bare komme ned og skrave et smør ordentligt. Jeg skal så grave i den. Jeg sagde det jo, vi skulle købe en helt smør til Mads. Men jeg kan da godt vise respekt over for smør, i stedet for at sidde og gøre sådan her. Fuck rullepøls, mand. Så det er altså mormorstallakken her, en bolle, æg og bacon og en f***finger. Skriv hvad I putter på af lys eller mørk polchokolade. Jeg ved i hvert fald, at putter lys på. Det er lys, og det er kun lys, du. Hvad der også på smøren? Det var mig for at vise de andre, hvordan man ikke skal tage en smør. Det er respektløst over smøren, jo. Men jeg illustrerede bare et eksempel, fordi de andre kan finde ud af det. Du er jo rasende. Helvede, det er ikke være så svært at tage en smør. Men skraver pænt, i stedet for at sidde og grave i den. Jeg putter 100% mørk chokolade på min bolle om morgenen. Skriv lige hernede i kommentaren, om I putter lys eller mørk chokolade. Tak for mad, boys. Det var fandme lækkert. Jeg har aldrig skal grønne med f***ing arme, mand. Det er jo skumfiduser. Men vi ses altså bare til frokost. Okay, drenge og piger, klokken den er simpelthen blevet 1:30, og vi er simpelthen lige kommet hjem fra fodboldgolf. En video, vi har skudt på Drøjs kanal. Og jeg kan sige så meget, tvillingerne, de overrasker fuldstændigt, så hop ind og tjek nu, den er allerede op, fordi jeg skal i gang med at redigere nu. Men nu skal vi altså have frokost, drenge er sultne. Hvad spiser kunderne til frokost? Og lad os lige se i køleskabet her. Lad os, det er altid kolde forsyninger til drengene. Vi skal altså have det helt dyre. Vi skal have tunmad, høj proteinindhold, lavt fedt, rigtig lækkert, træner alle sammen. Det skal vi have. Og selvfølgelig en røvfuld rugbrød til. Det er mig også, der bestemmer det. Det er rugbrød, det skal vi have. Det skal vi have. Det skal også lige siges, at vi handlede ind til alt det her mad i går. Men I kan altså lige se en story, jeg filmede i går. Det var altså kvitteringen fra alt det, vi købte. Og som I kan se, så er den altid sindssygt lang, når det er, vi handler ind til de her gutterne-weekender. Det blev altså 1.627 kroner. Fuldstændig vanvittigt, og vi har ikke engang handlet ind til aftensmad endnu. Det gør vi bare senere. Lad os lave tunmus. Ja,
Ja, vi skal spise. Kom. Nem og lækker frokost til et par store drenge. Men hvis du er gravid, må du ikke spise det her så meget, for der er tungmetaller i, at det kan fuck med din baby. Jeg har hørt fra min søster. Hvorfor er vi så blege? Jeg går ind med tallerkenen, altså. Man putter salt på hende, og smagte det, mand. Den lille Adam. Jeg synes, jeg kan lide det salt. Adam. Så er det taste test. Lad os se, hvad dejen jeg har lavet her. Lad os se, om du spiller Superliga, men altså umiddelbart så skuffende. Den er ikke snasket. Der er ikke så meget pesto. Der er faktisk, det er bare råber med tun. Lad os smage på den. Får vi en vurdering? 35 kroner, så... Jeg vil umiddelbart bruge på den. Lidt tørt. Der er ikke kredset særlig godt om det. Tunen, den er også pissekold. Kombinationen af det her, kan sgu ikke så meget. Det får ikke min anbefaling, men det er gains og gains, ikke? Så ned med det lort, mand. Men jeg siger tak for meget, drenge. Ja, det var sådan. Skål. Potato bonanno. Så det er altså ikke en super kompliceret frokost. Det er altså bare tunmus med agurk og salt og peber. Og lige præcis. Vi spiser. Jeg ved ikke, hvad der er sket med Jeppe, men morgenmaden, der spiser han ikke halvdelen af bollen og piller sådan kanterne af. Prøv at se det her. Altså, er du 3 år gammel, bror, mand? Vil du have de kanter her? Vil du have dem, eller hvad? Når det siger, du brøger i smager, hvem fanden gider have det her, så? Spørgsmålet er jo ikke, hvem der gider have et stykke tørt råbrød. Spørgsmålet er, hvorfor har du skåret kanterne af? Fordi jeg ikke gider have et stykke tørt råbrød. Nej. Spørgsmålet starter jo, for helvede har du ikke smurt det ud på dit brød? Jeg vil gerne gemme noget til andre. Jeg har det faktisk min mor, hun gør det her hele tiden. Tak, mor. Nej, ved du hvad, nu er Mads på sko. Nej, jeg gider ikke have det lort. Nej, det, mand. Det er sjovt, for det gider jeg heller ikke. Jamen, det er bare lige, du skal holde fra, ikke? Yes. Kan vi ikke bare alle bare vinde? Benja putter simpelthen smør på sin f***ing tur. Altså, hvad fanden er der, der sker? Jeg smør simpelthen for meget, hva'? De er manden, der skal have sin f***ing skorper af. Hvad er mest mærkeligt? Det vil jeg gøre, okay, hvad er mest mærkeligt? Jeg skal have skorper af, eller han putter smør på tunmus. Nå, velbekomme. Tak. Så, drenge og piger, så er vi simpelthen spist. Føj, hvor var det ulækkert. Det smagte fint. Det var da fint nok. Det er det, du plejer at få, ikke også? Nej. Jo, det er. Så det var super lækkert. Det smagte sindssygt godt. Vi laver faktisk altså legit altid det samme igennem de sidste 4 år. Nogle gange lidt forskellige aftensmåder. Vi skal altså bare filme videre. Vi skal altså filme Jeppes video nu her, som er noget mad, kan jeg afsløre. Det kan I selvfølgelig op ind og se på Jeppes kanal. Vi opdaterer bare, når vi skal have aftensmad. Så klokken er altså blevet 8, og Elias og jeg er lige kørt op i Netto for at handle ind til noget aftensmad. Jeg tror, vi har brugt 2 timer på at filme Jeppes video, som er sådan en madvideo. Det bliver en rimelig sen aftensmad, vi får i dag, men det plejer det at blive, fordi vi har så travlt med at filme alle de her videoer her. Og hvad skal vi have? Det skal vi finde ud af nu. Det bliver lidt over. For jer. Lad os gå ind og forhandle. Lad os gøre det. Ja, sådan er der at gå i Netto, så bliver det sgu lidt mere, end man lige har regnet med. Vi har købt snacks, vi har købt morgenmad, vi har købt frokost til i morgen også. Så der er lidt af det hele. Og et par sokker til mig, og kun et par sokker med. Det er jo helt væk. Okay, vi har simpelthen lige optaget Tobis video. Det var altså en hvad vil du helst. Nu der er vi sindssygt sultne. Klokken er 10:30. Når vi er til de her gutterne weekender her, så bliver det bare sent. Så begynder vi kødsovs. Det bliver altså ikke mere fancy end det. Det er det, vi skal lave nu. Så lad os komme. Har vi simpelthen lavet mad? Velbekomme, boys! Tak for det, altså! Alle har fået mad på deres tallerkener. Vi har lige fundet ud af, at 1,5 kilos kød var nok ikke helt nok. Ja, den er positiv. Den er skrabet, mand. Du skal tænke på, at vi har Mads med i gruppen, ikke? Ja. Lige lov for, at Toby fik skænket noget op der, hva'? Lad os spise! Ja, Topsen, skal vi andre smage? Men i hvert fald, det er sidste måltid på dagen. Det er pas med kødsovs. Vi skal altså bare sidde og frode den nu. Klokken den er 10:45, så det er rigtig, rigtig sent, men det er som det plejer at være. Vi har travlt de her weekender her. Så tror jeg altså, vi bliver færdige med at spise aftensmad. Og hvad spiser gutterne? På en day, altså. På en day i en weekend. Weekend? Det er bare weekend. Hold nu kæft. Tak fordi I så med. Like videoen, hvis vi gerne vil have flere videoer med gutterne. Alle drengene har lavet videoer for den her weekend. Tjek dem ud nede i beskrivelsen. Og så ses vi bare i næste video. And I will see you next time. Yeah! Vi ses! Ej, I gør det mærkeligt. I gør det mærkeligt nogle gange, synes jeg.